Og nu er Martin og Jen ved at pakke motorcyklen og gøre klar til at tage afsted. Den er jo lidt større, den her motorcykel, end den vi lejede. Og her kan I så se, hvordan vores bil holder bag os, så deres motorcykel, og så er der disken, hvor receptionen er. Og der holder så endnu en bil bag vores. Og så om natten kan de tage sådan en port ned. Og Pia har givet dem den ære, at de kan få et lille Dannebrogsflag med. Her har vi så lidt af trafikken, som er lidt kaotisk. Man kører bare, når man nu synes man kan. Så må dem, der er her, vente. Og dem fra den anden side kører, når de så kan. Men det er sådan, klokken penge ser ud på en stille og rolig søndag. Og der mente han åbenbart, at han skulle parkere. Det er også et glimrende sted. Og herom bag os har vi vores morgenrestaurant, hvor vi normalt spiser baguette med omelet. Nu har jeg fået 2 musikanter ind i billedet, som går og tigger. Pia og Martin og Jens sidder her om bagved. Jeg vil lige tage et billede af dem efter, når ham der flytter sig. Så har vi dem igen. Martin og Jens kører videre i dag, mens vi bliver. Så er det ved at være klar til at tage afsted. Så må vi jo håbe, det når helskindet derinde. Vi har også intercom, ligesom vi har på vores. Ja, men husk jo dengang vi skulle på motorcykel, det tog lidt tid at få alting på, inden man kunne starte. Det er nu meget rart at gøre det i bil i stedet for. Men den lyder nu lidt bedre end dem vi lejede. Og så går starten. See you!